Hvad siger YouTube, og velkommen drenge og piger. Hvad siger vi? Kør den intro for helvede. Der vil jeg lige forklare nogle infovideoer. Jeg laver en ny YouTube-kanal, der hedder Cookie Gaming. Det er meget noget Cookie Gaming, jeg kan mig selv Cookie Gaming nu. Og ja, derfor på den her DK Gaming laver jeg sammen med en der Alex, men han er ikke så, vi har ikke så snakket sammen i lang tid nu. Så jeg synes det begynder at være kedeligt at bare filme selv. Så jeg bare laver en selv. Begynder at filme med alle mulige andre af mine venner der. Så ja, det var bare det. Ja, det var det vi sagde. Og hvad siger vi? Ses til næste. Ses. Og ham der, I skal bare lige vide, han er bøs.